Hej, mit navn er Frank. Jeg er skaberen af Konto Butler, og jeg vil lige give en kort introduktion til, hvordan man kommer i gang. Det første, man gør, det er, at man lige navngiver sin organisation. Jeg har tænkt mig at kalde den her for Unity. Og når den så er oprettet, så vil jeg gerne invitere min nabo Peter. Så jeg klikker på ny lejlighed, og jeg ved, at Peter bor i nummer 14B, og hans mail er således. Peter modtager nu en mail, hvor han kan acceptere invitationen, og så kan han blive en del af organisationen. Jeg har også tænkt mig at invitere Peters nabo, som bor i 14C, men hans mail kan jeg ikke huske. Så jeg opretter bare lejligheden. Og den måde jeg så kan invitere andre på, hvis e-mails jeg måske ikke har, det er at jeg kan dele linket til den her organisation med alle, som er en del af det her fællesskab. Og de kan så følge linket, hvor de kan se en invitation her til Unity, hvor de så kan vælge, hvilken lejlighed de bor i. Og så modtager jeg så som administrator en besked om, at de har søgt om at blive en del af Unity. Efterfølgende kan jeg så oprette vores vaskerum også, hvor man kan vælge en masse forskellige parametre fra, hvornår man kan booke eller reservere sine maskiner og til og fra. Og det er egentlig okay det her, så man kan booke 2 uger frem for vores vaskemaskiner. Man kan reservere 4 gange i ugen, 2 gange om dagen, og længden på reserveringerne er 1,5 time. Vi har 2 vaskemaskiner, så jeg starter lige med at oprette den ene, som vi kalder nummer 1, og nummer 2 kalder jeg nummer 2. Og så opretter jeg vores vaskerum. Jeg kan nu gå ind og booke vores vaskemaskiner til for eksempel på søndag. Der kan jeg vælge klokken 16, vil jeg gerne booke nummer 1, og klokken 17.30 vil jeg gerne booke nummer 2. Jeg kan så rulle ned, og så kan jeg se mine reserveringer, og så kan jeg også her annullere mine reserveringer ved at klikke herpå. Vi kan også udleje vores fælles faciliteter ved at klikke heroppe på faciliteter. Der er ikke nogen lige nu, men jeg kan oprette en ny facilitet. For eksempel har vi et spilrum, som jeg kalder spilrum, det er et ord. Og der er ikke nogen betingelser, som skal accepteres, for man kan booke den, så jeg opretter den bare som den er her. Og så kan jeg gå ind, og så kan jeg sige for eksempel den fredag den 27. Der vil jeg gerne booke det her spilrum, så jeg klikker reservere spilrum, og så kan jeg gå ned og se, at min reservering den afventer. Fordi jeg også er administrator i det her organisation, så kan jeg gå herop og klikke i faciliteter og klikke på spilrum, hvor jeg kan se listen over dem, der har anmodet om at reservere. Jeg kan så se min egen her til den 27. i 10. Hvor jeg enten kan godkende den eller afvise den. Og jeg har bare tænkt mig lige at godkende den her. Så hvis vi går tilbage til kalenderen, kan vi se, at jeg nu står her med spilrummets farver, at jeg har reserveret den her den 27. Det var egentlig bare lige en kort gennemgang af, hvordan man kommer i gang med Konto Butler. Hvis du tænker dig at prøve det, så bare opret en konto og prøv det af. Det er ganske gratis. Det var bare det. Tak skal I have.